Det er en mørk decemberaften. Johan Rantzau har siden konfliktens udbrud været et hårdt arbejde for Christian, og i aften er ikke anderledes. I horisonten kan han spejle det endelige mål for krigssæsonen, Aalborg, hvor skipper Clement befinder sig. I sidste video, der kiggede vi på, hvordan grev Christoffer lavede sit fremstød i Danmark og fik kontrol over det meste af det østlige rige. Kulminationen blev skipper Clements ankomst til Aalborg og slaget ved Svenstrup, som satte hertug Christian under pres. I dag kigger vi så på den reaktion, de havde på angrebet, og hvordan de slog tilbage. I juni 1534 så havde Johan Rantzau samlet en styrke, der kunne gøre noget modstand, eller i det mindste skræmme fjenden væk. Han begyndte langsomt at marchere ned mod Lübecks territorium med en styrke på ca. 5.800, hvor de 800 var kavaleri. Men lübeckerne havde allerede langsomt trukket sig tilbage, så der var frit spil til fremrykningen. De rykkede ned mod Travemünde, som grev Christoffer havde brugt som springbræt mod Danmark. I nærheden lå en forskansning, som var med til at sikre kontrollen over området, nemlig Myggenborg. Her brugte man en af tidens nyeste opfindelser inden for krig, nemlig sprængstof. Her lod man skansen springe, og den 21. juni fik man kontrol over borgen. Rantzau slog nu lejr her. Det var dog ikke muligt at blokere for sejladsen ind ad floden. Lübeck havde småskibe, der chikanerede Rantzaus tropper fra floden, og man havde også forstærket øen Privald, så den ikke kunne indtages. Det var heller ikke muligt at gå efter Lübeck. Byen var simpelthen for godt befæstet, til man kunne indtage den. Lübeck sendte da tropper mod Danmark, da de satsede på, at Rantzaus tropper ikke var stærke nok til at kunne gøre noget. Det blev derfor indtil videre kun til plyndringer i området for begge sider af. Der var dog en anden udvikling længere nordpå. Den danske adel og gejstlige mødtes nemlig i Sankt Sørens Kirke i Ry tæt ved Silkeborg. Nyheden om grev Christoffers landing var nået til området og var i alles tanker. Der var kun ét punkt på dagsordenen: det danske kongevalg. Der var mødt rigeligt med mennesker op til mødet. Ikke bare adelen og gejstligheden, men også lavadelen fra Fyn og Jylland var dukket op. Der var ikke plads til alle i kirken, men det stoppede ikke mødet. Det trak dog længere ud, end man havde forventet. Nok var der en invasion af riget i gang, men de katolske elementer af rigsrådet havde stadig deres reservationer for Christian som konge. Men tålmodigheden slap op for lavadelen. De sprang dørene op og krævede at vide, hvem der stadig gjorde modstand for kongevalget. De katolske elementer kunne ikke stille noget op og godtog valget af Christian den konge. Efter sigende skulle Aarhus-bispen have fældet en tåre, da valget faldt. Men vent nu lidt, tænker du, den observante seer. Hvis den jyske adel har valgt Christian som konge, og grev Christoffer er stemt ind for Christian den anden, og begge to går ind for den protestantiske lære, hvad er så problemet? Jo, godt set. Uagtet af, hvem der vil vinde krigen, så var Danmark på vej mod protestantismen, og et fuldstændigt brud med den katolske kirke. Det var ud over de gejstlige, ikke religionsspørgsmålet, der delte mest. Det var også kun en smal kreds, der vidste om samarbejdet mellem grev Christoffer og Lübeck. Og for de fleste var det derfor ikke grunden til, at man gik over til Christoffers side. I stedet skal man se på samtidens hierarkiske loyaliteter, hvor egne interesser ikke spillede det store ind. Det kan fx ses, når de adelige på Sjælland havde en større loyalitet over for Christian II, og derfor var mere tilbøjelige til at tilslutte sig Christoffer. Efter mødet i Ry blev der sat en delegation mod hertug Christian for at tilbyde ham kronen. Denne gang sagde han ja, og den 9. juli blev han også hyldet på Fyn. Som I nok kan huske fra sidste video, så var det også her oprøret startede og spredte sig. Den 23. juli var Christian i Haderslev, hvor hans søn Frederik, den senere Frederik II, blev døbt. Senere i august ville Christian blive hyldet i Horsens som konge. Nu kunne man forene den jyske adels ressourcer sammen med hertugdømmerne og begynde at gå i offensiven. Det var sådan, at Christian havde en del kontakter og alliancer i Tyskland, han kunne mobilisere. Blandt andet havde han allieret i Hessen, hvor Philip I lige var blevet færdig med hans krig mod Württemberg.
Han var indstillet på at hjælpe Christian, så sendte de bedste af hans lejesoldater mod Danmark. Der var dog også nogen, som gik mod Lübeck og deltog på deres side. Mange andre af de nordtyske hertugdømmer bistod også Danmark med hjælp. Det var en tid, hvor mange af de protestantiske magter prøvede at stå sammen. Lübeck og hertugdømmerne var faktisk i et forbund sammen. Man forstod derfor ikke helt, hvorfor Lübeck ville angribe Danmark, når man prøvede at stå sammen mod kejseren. Sidst i juli, så sendte Pommern en afdeling mod Danmark, men de blev overrasket af Lübeck og tvunget til overgivelse. Med nye lejetropper under sig og fornyet selvtillid begav kommandøren af tropperne af Lübeck sig den 9. august i offensiven. De marcherede mod Travemünde, men da de kom til området, havde Rantzaus tropper allerede forladt det. Rantzaus hær rykkede faktisk sydpå fra Lübeck til Büllen-Møllen, hvor man kunne samle de forskellige troppeafdelinger fra Tyskland, uden de skulle falde i baghold. Man overvejede fra Lübecks side af, om man skulle angribe dem. Men de strategiske overvejelser havde nok været på at kunne sende alt, hvad man havde af hjælp til Danmark. Man prøvede faktisk også at marchere derned, men overensstemmelser mellem kommandørerne fik den til at vende om. De var tilbage i Lübeck igen den 27. august. I løbet af august så samlede Rantzau sig en stærk hær i Møllen, der i starten af september bestod af 2.000 ryttere og 5.000 landsknægte. Nu marcherede han op mod Lübeck og slog den 3. september lejr ude foran byen. Der kom et angreb fra Lübeck, men de styrker af Rantzaus tropper var nu en helt anden karakter. Man slog dem hurtigt tilbage, og de tog endda en del fanger. Det politiske pres inde i byen voksede nu, og man besluttede, at man ville vente med at sende flere tropper mod Danmark. Selvom man havde fået erfarne og kampdygtige tropper, kunne man stadig ikke lave en belejring af byen. Dets forsvar var simpelthen for stærkt. Tiden var heller ikke med Rantzau, da krigen i Danmark stadig var i fuld gang. Man kunne dog indlemme den så meget som muligt og lægge pres på dem. Man rykkede den 17. september ned mod floden, hvor man ville bygge en bro over, så man kunne spærre flodindgangen og den østlige side. Det tog sin tid, og Lübeck håbede selvfølgelig ikke, at det kunne lade sig gøre. Men den 10. oktober stod den færdig, og tropper rykkede nu over på den anden side. Her mødte man også tropper fra Lübeck, men efter hårde kampe blev de også slået tilbage. Rantzaus tropper kunne nu rykke videre østpå, hvor endnu en skanse blev sat i brand. Nede ved flodens bred lå der også 8 mindre og større skibe, som man fik overtaget. Lübeck satte den 12. oktober ind for at få den bro brændt ned. Man satte 2 store prammer og en båd ud. Prammerne var udstyret med våben og sejlede mod broen. Men de begyndte hurtigt at blive beskudt fra begge sider af floden og broen af Rantzaus tropper. Tropperne på prammerne faldt hurtigt, og en af dem kom ud af kurs og støttede på grund, hvor de hurtigt blev nedhugget af Rantzaus tropper. Den anden pram kom med nød og næppe tilbage til staden, mens den store båd også blev fanget. Man blev nu presset til at gå ind til forhandlinger med hertug Christian. I starten var det mest for optikken, og da man mødtes for første gang den 19. oktober, kunne man heller ikke blive enige om særlig meget. Men de politiske dynamikker var ved at skifte ind i Lübeck, og man prøvede nu at mægle en fred med Christian. Hvilke politiske dynamikker var så ved at skifte? Jo, den tager vi i en anden video, men lad os sige, at der snart skulle komme en ny tronkandidat i spil til den danske trone. Den 18. november indgik man derfor en aftale. Krigen mellem hertugdømmerne og Lübeck blev afsluttet. Konflikten mellem dem skulle kun foregå i Danmark. Dermed blev den sydlige front lukket, og begge parter kunne fokusere på krigen i Danmark. Fra Christians side var det nok egentlig en okay aftale. Velvidende om oprøret i Nordjylland krævede det alle ressourcer, man kunne inddrage. Allerede 14 dage før aftalen blev indgået, havde Rantzau bevæget sig nordpå, hvilket siger noget om presset nordfra. Rantzau marcherede i hast nordpå med en styrke på 4.500 mand. Her mødtes man ved Kolding, hvor de andre adelige befandt sig. Her delte Rantzau sin styrke, så han selv og 3.000 marcherede vestpå for at pacificere Jylland, mens 1.500 marcherede direkte nordpå for at hjælpe de adelige nord for Randers. Rantzau skrev selv om felttoget, og vi har derfor rigeligt detaljerede beskrivelser derfra. Først tog han til Varde, som ikke havde deltaget i oprøret,
hvor Rantzau betalte for overnatningen af sine tropper. Der havde området samlet sig omkring 400 bønder, men de var flygtet, da de så synet af hæren. Dog havde man samlet sig ved Skjern Å, hvor de havde smadret en bro. Da Rantzau kom op med tropperne, var der en skududveksling, hvor bønderne faldt tilbage, og Rantzau fortsatte. Man ankom derefter til Ringkøbing, som var blevet helt forladt. Her overnattede man, inden man drog videre. Man havde fået efterretninger om, at der samlede sig en stor hær i Holstebro, men da man kom byen nærmere, kunne man ikke spotte nogen hær. Overalt på turen havde man tvunget lokale bønder til at sværge Christians troskab, og hvis man havde støttet skipper Clement, fik man frataget sin gård. Der kan være flere grunde til, at man ikke kæmpede mod Rantzau. For det første var det en langt større hær end tidligere, og man var godt klar over den styrke. Ikke bare i mandskab, men også af erfaring og udrustning. Mange bønder havde derfor vendt hjem af, mens det kun var den hårde kerne, der blev tilbage. Rantzau drog videre op mod Skive, inden han vendte mod Viborg, hvor han samlede hæren, der kom fra Randers af. Her marcherede man op mod oprørets hjerte, Aalborg. Man ankom om natten til den 17. december, og under fuldmånen kunne Rantzau og hans officerer inspicere forsvarsværket, mens de kunne høre, at på den anden side af muren blev der bygget på den og gjort klar. Han besluttede at storme byen næste morgen, eller som han skrev, ville spise morgensuppe med dem. Næste morgen rykkede Rantzaus tropper sammen og gjorde klar til stormen. På den anden side stod en blanding af bønder, landsknægtene og borgere, der nu skulle forsvare oprøret sammen med skipper Clement. Signalet lyder, og Rantzaus tropper stormer fremad. Byens borgere kæmpede med næb og klør for at holde fjenden tilbage, selv når de var stærkt i undertal. De havde værnet sig godt med våben, som gjorde skade på de stormende soldater. Men til sidst kunne de ikke holde dem tilbage. Aalborg blev givet til lejesoldaterne, og den blev plyndret. Blandt forsvarerne skriver Rantzau, at omkring 800-900 havde mistet livet. Skipper Clement nåede i starten væk fra byen, men blev ifølge traditionen genkendt af en bonde, som fangede ham og udleverede ham til Rantzau. Bønderne i området blev straffet hårdt og mistede deres gårde, som de kunne købe dyrt tilbage. Lokale ledere af oprøret blev også udpeget og henrettet. Mange blev fæstere under kronen, så var et psykologisk nederlag. Jylland var nu i Christians kontrol. De store, succesfulde erobringer, som grev Christoffer havde taget i løbet af 1534, var nu på tilbagegang, og hans modstandere var ved at presse ham. Men ikke nok med, at Jylland var i fjendens hænder, så var Skåne også ved at falde. Svenskerne var også trådt ind, og en ny tronkandidat kommer og blander sig fra syd. Grevens fejde er langt fra færdig.